det forhatte. Hans kærlighed når alle mennesker, som en god præst har sagt. Har jeg det i hovedet, går det ud af mit hjerte. Går det ind i mit hjerte, forsvinder det fra mit hoved. Troen er som vand, det levende vand. Jeg kan kun blive våd, når jeg dypper mig, springer ud på det dybe, sætter alt over styr og har hjertet med. Har jeg midt på det tørre, bliver den væk. Lov og tak og evig ære være dig, vor Gud, Fader, Søn og Helligånd. Du som var, er og bliver en sand og en Gud, højlovet fra første begyndelse, nu og i al evighed. Amen. Og lad os bede. Vi takker dig, Gud, for kærlighedens lov og fællesskabet i din kirke. Kære Gud, giv os kærlighed fra din levende kilde, så vi arver din dristighed og får mod til at gribe det ubegribelige med hjertet. Denne dag beder vi for alle de mennesker, som har magt og ansvar, og hvis beslutninger om rigtigt og forkert har indflydelse på mange. Giv dem gode råd, sund fornuft og et varmt hjerte. Bliv med de bange og magtesløse, de forpinte og undertrykte, så de kan mærke dit nærvær og føle din kærlighed. Giv hver os opgaven og muligheden for at være ven. Og vær hos alle, der sørger og savner, hos de syge og dem, der har mistet eller skal miste en, de holder af. Send din nåde hjælp til ofrene for naturkatastrofer og krig, og vær med flygtninge og de, som lever i fattigdom. Lad de danske og amerikanske soldater, som på nærmeste hold oplever krigens ro og rædsler, finde fred i dit forsonende budskab. Vær med søens mænd og kvinder. Vær med dem, der reagerer og har fået magt betroet, dronning Margrethe og hendes hus, og præsident Obama og hans administration. Vær med os alle i det ansvar, der er vores. Og lad dit rige vokse midt i blandt os, med håb og med tro og med kærlighed. Og giv os alle fred og velsignelse, og efter et kristeligt liv den evige salighed. Fader vor, du som er i himlen, helliget blive dit navn, komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Og giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke i fristelse, men fri os fra det onde, til dit er riget og magten og æren i evighed. Amen. Lad os rejse os og med apostlen tilønske hinanden, hvor Herre Jesu Kristi nåde, Guds kærlighed og Helligåndens fællesskab